Så kører vi på broen fra Sarasota ud til Lido Key. Hej. Ja? Der er mega mange både. Hvad vil du fortælle? Det er bare fordi, at nu kører vi på en vej og en bro. Og der er en bil lige ved siden af mig. Og så lige nu filmer vi. Ja, vi gør. Lige hurtigt den der bil. Så kommer vi over på øen. Og mor, jeg vil gerne sige noget mere. Ja. Vi sagde til dem, der er hjemmefra. Ja, det må du også. Og der er en båd, der sejler mega hurtigt ude på vandet. Og nu er vi ikke mere på en bro. Nu er vi kørt. Hej hej. Hej hej. Vi er kørt op. Her er Lido Beach, hvor vi lige er kommet med Sarasota. Her bor vi på hotellet. Så ja, meget tæt på stranden. Super blødt sand. Er det vores stol, du er? Nej, det er en farstol. Nå, det er farstol her. Det var tæt på. Hej, Lua. Hej, Lua. Lua. Nå. Vi er på stranden. Mig og Lua og mor og far. Og Lua bader. Og mor og far, de ligger og soler sig. Nu kommer Lua. Hej, Lua. Hej til dem derhjemme. Hej. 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 Farvel. Hej. Ja, farvel. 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 Jeg Sikke et julevejr. Lige på juleaften. 24. december. Øsjask regnvejr. Her får Lukas og Lua snemandssuppe. Man siger, du har været sød i år, det gør mig glad at læse. Min suppe kan du drikke, når du fryser om din næse. Kom varmt vand i din bedste kop. Drys snebolde på. Rør rundt med stokken. Drik det op. Mor, se, min er vrøje. Så vil du, ja det er den, varmen få. Tak for snemandssuppen fra alle vennerne i Vorst. Lukas og Lua drikker varm kakao. Her på juleaften. Det er det jo faktisk herovre, ikke? Også er det juleaften over i dag.
Den 25. Far, min, den er bøjet. Nej. Hjertevogn. Det har faktisk sin slædemor. Den ser sjov ud. Ja. Har en mund. Ja, de har så. Så har vi været på Anna Maria Island Beach og set solnedgang, og nu er vi på vej hen til bilen, fordi vi skal hjem og spise. Vi skal spise på McDonald's. Nej, vi skal ikke spise på McDonald's. Jo, det skal vi. Det har Kunne du jeg godt lige tænke dig bestemt. det? Ja, fordi det har jeg lige bestemt. Jeg troede, du skulle derind og spise alle de pandekager, du overhovedet kunne. Nå ja, det går vi lige ind og gør nu. Ja. Det her, det er Anna Maria Island. Rigtig mange fine huse lige ud til vejen. Strandstænding. Det er krig. Nej. Jo, der. Lukas ligger ud. Galleri. Der er sådan nogle kæmpe store panoramabilleder inde i fra fodboldkampe, baseballkampe. Hvad skal vi nu? Vi skal hen og hente mad. Ja. Alvins Island. Right toward US 41 South. Se du. Så knækkede det. Må jeg vaske og kræve? Hej Lukas. Lukas, du kan skylle dine hænder her i. Nå? Vi får ordentligt op efter. Far, jeg
Nej, det er der ikke i sådan en der. Der er ingen lommer i. No, I gotta get your people parked. Oh yeah. Yeah. So once I get your people parked, then I'm. Imponerende hus, der ligger her. Og de har besøg af julemanden. Og en lille bit båd udenfor. Og der bor naboen. Og der er Louise og Lukas. Og der er Lua. Skal vi sejle hurtigere, far? Ja, det kan vi godt. Far, det bliver lidt dybere herinde. Okay, har du set den fine fugl? Meget fint derinde. Kan du se den, Lua? Far, kan du tage hen, fordi jeg vil røre ved den? Ja. Mange bane. Mm. Prøv at se her. Nej, kan du se nogle fisk? Nej. Nej. Du skal også sidde. Nu skal du. Man, one of those boas got me back there. Ja. You guys hear anything he said? No. Det kan være, at du kan finde far Lua, hvis du tager til venstre side, højre side. Kan du se dem? Det kan jeg godt. Går man de op? De andre? Man må holde lige her. Man må holde lige her. Far, man må holde, hvor man har lyst til. Ja, altså hvor der er en parkeringsplads, ikke også? Ja. Hvis man bare lige holder midt i det hele, så spærrer man jo vejen. Det går ikke. Men må ikke holde lige her. Nej, det går ikke. With That's this fine. brand new website of theirs. All you have to do is go to our website, thejoyfm.com. But I'm Click on me. the tab up at the top that says The Morning Cruise. Whole thing should break through something. Rigtigt. Der var nogle flotte billeder deraf. Real success often happens behind the scenes, and only God can measure that. The only thing that's really important is that His purposes are accomplished. Tony Dungy, author of the one-year Uncommon Life Daily Challenge. Take a pledge to spend time with God every day at uncommonchallenge.com. Her står jeg. Må jeg vil gerne sige noget Ja. til dem, der er derhjemme. Det er bare fordi, at nu er det på en bro, og så er havet nedenunder. Farvel. Hvor har vi lige været henne? Vi har lige været ude og sejle i en kajak. Ja. Hvordan var det at sejle i kajak? Det var sjovt. Har du også gået at sejle i kajak? Ja, det har jeg. Hvad så vi derude?
Vi så en ørn og en pelikan og nogle andre fugle. Jeg er ikke helt ved hvad. Og Jessica, der sejlede. Farvel! Og jeg så fisk og ender, der dykkede ned under kajakkerne. Ja. Og så kom der lige brud. Farvel! Brud. Hvor kom den fra?